Velkommen i kassen med David Bjerre. Så har vi fat i dramaet Alice fra 2022. No, my brothers and sisters! This was no messenger from God. This was a warning from the devil himself. Even in our gracious state of Georgia, a God-given land, the devil has ways of sending an emissary. He said, you must continue to be fruitful. Not only for yourselves, but for your domestic livestock. For they too must be bathed in the bounty of birth. Or I will take it all away. Der er nogle film, der er så simple, at man nærmest ikke kan sige noget om dem, uden at sige for meget. Og Alice er desværre lidt en af disse film. Den officielle plotbeskrivelse på den her film afslører nærmest det såkaldte twist i historien. Og hvis man kigger på plakaten, så altså, ja, det sammenlagt med plotbeskrivelsen, så vil de færreste nok være i tvivl om, hvad det egentlig er, der foregår i Alice. Jeg bemærker også, at folk, der anmelder den her film, sådan rask væk refererer stort set hele handlingen i filmen, når de snakker om den, simpelthen fordi det giver nærmest ikke mening at snakke om filmen, uden at fortælle hele historien, der udspiller sig her. Så Man kan næsten ikke fortælle, hvad den her film reelt handler om, uden at komme med hele plottet. Så det, altså, jeg kan ikke engang bruge den sædvanlige formulering, som jeg nogle gange gør i de her anmeldelser, med, hvor jeg ikke vil spoile for meget. Det der med, altså, man kan lige høre med i starten, og så hvis man bliver tændt på filmen, så kan man slukke for anmeldelsen, og så kan man altid vende tilbage til den. Det kan jeg nærmest ikke gøre her, fordi nærmest hvad jeg end siger, så vil det være for meget. Så det er bare den situation, vi er i, men vi skal altså snakke om Alice alligevel, så det er dagens spoiler-advarsel, det er take it or leave it. Sluk nu, hvis det er. Hvad kan man ellers sige? Alright, fair enough. Lad os kaste os over Alice fra 2022. Vi starter vores historie med at møde Alice, og ja, hun hedder bare Alice. Hun har ikke noget efternavn, fordi hun er en ung, sort kvinde, og hun er slave. Så hun har simpelthen ikke fået noget efternavn. Og hendes ejer er den modbydelige Paul Bennett, og han ejer jo en bunke slaver simpelthen, og han holder dem alle sammen på sin plantage, og der lever de under forfærdelige kår, og det er ikke skide godt. Altså, den her mand kalder sine slaver for domestic livestock. Og så behøver man vel ikke at vide mere om ham, altså så er han vel på plads. Og så er fidusen også med ham her, Bennett, altså han kan finde på at eksplodere i vold, hvornår det skal være. Så alle er rædselsslagne over for ham, og specielt Alice, fordi lad os bare sige det på den måde, hun har flere pligter end bare at servere aftensmaden og gøre rent. Ja, så kan man selv regne ud, hvad det indebærer. Men i dag, så bliver det simpelthen for meget for Alice. Og det lykkes hende rent faktisk at stikke af fra den her plantage og de her forfærdelige forhold. Og hun kæmper sig simpelthen gennem den her omfattende skov, som den her plantage ligger midt i. Og hun er fuldstændig udmattet, så kæmper hun sig afsted, og hun kommer ud på den anden side. Og når hun endelig kommer ud af skoven, så får hun et chok. Og hvad det er, hun ser, når hun kommer ud på den anden side af skoven, det vender vi lige tilbage til. det tager vi bagefter. Alright, lad os lige tage et hurtigt kig bag kameraet og på rollelisten, inden vi går videre. Filmen er instrueret af en kvinde, der hedder Kristen Verlinden, eller sådan en stil der, og det er hendes debut. Jeg aner ikke, om hun har lavet noget filmskolefilm, eller sådan noget en stil der. Det kunne jeg ikke lige gennemskue interviews, men det er i hvert fald hendes spillefilmsdebut. Hun har selv skrevet manuskriptet, og hun går bare sådan flying out of the gates og laver den her film. Meget imponerende. Kristen Verlinden, eller sådan noget i den stil. Sådan er det. Alright, fair enough. I hovedrollen som Alice, der har vi Kiki Palmer, og hende har vi rent faktisk haft i kassen før, fordi hun er med i Hustlers,
Jennifer Lopez-filmen, som jeg snakkede om for noget tid siden. Hun er med i tv-serien Berlin Station, og hun var Aquila, hvad hedder hun? Aquila i den her film fra 2006, der hedder Aquila and the Bee, hvor hun ikke havde været særlig gammel. Det var sådan noget om sådan en stavekonkurrence, eller hvad fanden det var, noget i den stil der. Så Kiki Palmer har man muligvis stødt på noget før. Før i nogle film. Og så møder vi også Common, som vi jo også kender. Han spiller Frank. Og Common har vi haft i kassen et par gange. Han var med i Ava, han var med i The Kitchen, og Hunter Killer, og John Wick Chapter 2, og så fremdeles, så det er meget fint. Så har vi Johnny Lee Miller som Paul Bennett, den her modbydelige plantageejer. Og jeg mener, om han er fuldstændig ukendelig her. Altså, ja, jeg ved, altså vi husker jo alle sammen John Lee Miller fra tidens morgen fra Hackers og Trainspotting og sådan noget, og så har han jo lavet Elementary tv-serien, Stockholms tv-serien i mange år, men han var også med i Settlers, som jeg har anmeldt tidligere her i kassen, der mindes jeg, at jeg heller ikke rigtig kunne genkende ham, så måske ser han bare underlig ud nu, whatever, han har sådan et kæmpe skæg her, som gør, at det er lidt svært at gennemskue, at det er ham, og så spiller han jo også John Major jo i The Crown tv-serien, John Lee Miller gør i øjeblikket, så det er meget spøjst. Derudover så dukker der sådan lidt assorterede folk op, som ikke har lavet sådan forfærdeligt meget. Gaius Charles dukker op som Joseph, der er også en af de her slaver på plantagen. Han har været med i Friday Night Lights. Alicia Witt dukker op som Paul Bennetts kone, og det er jo hende, vi kender fra... Ja, yeah, Urban Legend kender vi nok bedst fra, så det er jo hende, der spiller den lille pige i Dune fra 1984, det er meget sjovt. Alicia Witt, hun har lavet tonsvis af andre ting også, men det er bare sådan det, man bedst husker en far. Derudover så er der altså ikke nogen vanvittigt kendte navn på den her rollelisten i den her film, så lad os ikke træde mere rundt i det, lad os bare kaste os videre over plottet her i Alice. Nobody said you could sit there. You think you look like this? I just looked at the picture. I didn't. You don't read good enough to understand the meaning, Alice. I only taught you so you could read to me as a domestic. Understand? Understand? Good. Sit. On the bed. Som sagt, man kan stort set ikke snakke om den her film uden at fortælle, hvad det er, den reelt handler om. Altså, den officielle plotbeskrivelse lyder sådan noget i retning af, en slave i sydstaterne flygter fra sin plantage blot for at opdage en chokerende virkelighed på den anden side af trægrænsen. Alright, hvad kan det være, hun opdager der på den anden side? Altså, det kan jo ikke være skide mange ting. Og hvis man så er i tvivl, så kan man jo lige kigge på plakaten, hvor vi altså ser vores heltinde Alice optræde som sådan nærmest en Pam Grier-lignende figur med en moderne pistol i hånden. Så, altså, ja, der er ikke så meget tvivl. Vel? Det, hun opdager, er naturligvis, at hun ikke befinder sig i 1800-tallet på en plantage, som hun troede. Men at året er 1973, det opdager Alice, når hun kommer ud af den der skov. Og hun har altså levet hele sit liv i en sådan isoleret i sådan en løgnehistorie, hvor hun har troet, at det var 1800-tallet, og der var en plantage, og der var ikke noget tv og strøm og sådan noget på det der plantage. Det er der bare ikke. Alle er blevet i den her illusion om, at det var i 1800-tallet. Og okay, fair nok, en praktisk, logisk person, som jeg selv vil nok protestere, er der aldrig nogen fly, der er fløjet over den her plantage på noget tidspunkt, sådan, så folk har opdaget det? Er der aldrig sket noget? Har de aldrig hørt noget, der sådan vil gøre, at de vil opdage, at der er noget galt? Jo, det har de faktisk, men det er også bygget ind i plottet. Men der er en del ting, der sådan er urealistiske omkring det her setup, men det skal man ikke hænge sig for meget op på. Man skal ligesom bare acceptere ideen om, at der er den her isolerede plantage, hvor tiden er skruet 100 år tilbage, om jeg så må sige, og så skal man ligesom kigge på filmen ud fra det udgangspunkt. Så lad os gøre det.
Men det interessante i det her halvurealistiske setup, det er jo, at der i starten af Alice står, at den er inspireret af en sand historie. Og det passer faktisk, fordi der har været adskillige situationer, hvor sorte er blevet holdt som slaver mere end 100 år efter slaveriets ophør. Og hvor de simpelthen har levet så isoleret, at de ikke havde nogen anelse om, hvad situationen er ude i den virkelige verden. Altså, de havde ikke tv og radio, de havde ikke aviser, de havde ingen anelse om, hvad der foregik ude i den virkelige verden. Det er sket i virkeligheden. Sådan nogle situationer er der dokumenteret i USA. Og det er selvfølgelig en ekstrem version, vi ser af det her. Men den er faktisk ikke nær så ekstrem, som man skulle tro. Det er faktisk sådan mere eller mindre sket i hvert fald. I flere tilfælde nok til, at der er noget om snakken, og det er ikke bare sådan en urban legend. Det er mere eller mindre bevist, at det er sket. Og det lyder selvfølgelig lidt som sådan en Twilight Zone episode udgangspunkt, det her sådan, og der er nogen, der lever isoleret. Der er også en vis anden film, jeg ikke skal nævne her, der arbejder med samme koncept. Det vil være et spoiler at nævne titlen på den, men altså det lyder som sådan lidt Twilight Zone-agtigt koncept, men det her koncept med at isolere de her folk og få dem til at være slaver og sådan noget, altså det skal selvfølgelig bruges til noget mere interessant end bare det her chokmoment, hvor Alice hun træder ud af skoven, og så opdager hun er i en moderne verden. Det skal bruges til noget mere end det. Altså, vel at mærke, så starter det hele sådan et popsmart, det her med, at når Alice hun kommer ud i den virkelige verden, så bliver hun naturligvis bange for biler. Hun har aldrig set biler før, og hun tror, der er små folk inde i tv'et, som, fordi, altså, men snart så er det, at vi kommer videre til det, der egentlig er filmens pointe, og det er jo det her med, hun, så kigger hun på forsiden af de her flotte illustrerede blade, der sådan ligger på sofabordet, og så er der smukke sorte kvinder som bryder forsiden på de her blade, og hun kigger rundt på gaden, og så kan hun se, at sorte kvinder går rundt uden opsyn i farvestrålende 70'er tøj. Det er den verden, Alice pludselig befinder sig i, Det første chok, når hun ligesom er kommet sig over det første chok over den her verden, hvordan den ser ud, så fører det jo altså videre til sådan et black girl power trip, om jeg så må sige. Altså, Alice, hun kaster sig over historiebøgerne og sådan catcher op på de her 100 års historie, hun sådan har misset. Hvad der skete med sortes rettigheder de sidste 100 år, det skal hun ligesom sådan researche op på, og det går fra befrielse af slaverne helt op til sådan noget som Malcolm X og Fred Hampton og alle de her ikoniske figurer inden for de sorte, kampen for de sortes rettigheder og sådan noget. Det bliver hun konfronteret med i historiebøger og må indse den verden, hun lever i nu. Og det moment, hvor det går op for Alice, at hun rent faktisk er fri nu, at hun ikke er ejet af nogen mere, det er et meget stærkt øjeblik i filmen. Det er det altså. Det er mega powerful. Og det skal så lige indskydes, nu vil jeg ikke sige det tidligt i plotbeskrivelsen, derfor i tilfælde af, at der var nogen, der ville høre lidt af anmeldelsen og så alligevel hoppet af, men Alice's rejse i den her nye verden bliver jo så assisteret af den her karakter, som Common spiller, og han er en sort lastbilchauffør, Frank. Og på et tidspunkt, så midt i hendes sorte awakening her, der tager han hende i biografen for at se Coffee. Der lige har haft premiere, altså Pam Grier-film Coffee fra 1973. Og den oplevelse, som hun har i biografens mørke, det er jo så det, der leder videre til filmens finale, hvor Alice så må gå i direkte konfrontation mod sin tidligere ejer, den her modbydelige plantageejer, Paul Bennett. Frank, what happened to you? What happened? I spent the decade of my life trying to help the cause and make a change for the people. That's what happened to me. You know what changed? My mother died. And I got older. And the leaders got killed. And everybody just stopped trying. That's what happened. You can make a change. You can make a change now. Something that's bigger than yourself. Like coffee. Mom, Alice, oh, no. Just
a black man trying to do something for himself? Where's that gonna happen in America? That's a death certificate. Kontrasten mellem den verden, som Alice hun er vokset op i, og det er 1973, hun træder ud i, hvor Pam Grier hun render rundt i biografen og sørger for sig selv og en sej kvinde og sådan noget. Altså kontrasten mellem de to verdener er jo radikal, og når man stiller det op på den måde, så er det jo fascinerende, hvor meget der er sket på 100 år for sortes rettigheder. Men Alice, altså selve filmen, er ikke naiv. Den tager ikke den nemme vej og siger, og gør det her til sådan en ren fantasiverden, hvor nu kan alt altså gøre for sorte, og nu skal nok gå alt sammen, og Alice hun er sej nu, og nu har hun Pam Grier-agtig. Nej, den er slet ikke ude i det ærne, og den slår faktisk ned på nogle ret ømme punkter i sorte selvopfattelse, den her film. Altså, den her følelse af, at det kan godt være, at det sådan på papiret er alle frie, og der ikke er slaver mere, men det er sådan teoretisk frihed, og mange sorte føler, at de aldrig sådan rigtig er blevet frie, når det kommer til stykket. Og frustrationen over, at der ikke er sket mere fremskridt for sorte, er virkelig til at tage og føle på i den her film. Og via den her karakter, som Common spiller, så bliver der jo også taklet sådan nogle ting som, at hvor længe skal man blive ved med at slås for de her rettigheder? Altså, man kan vel ikke bare blive ved, uden at der sker noget. På et eller andet tidspunkt bliver man nødt til at give op, hvis man bare kæmper, og der ikke sker noget. Og det er jo så også sådan et traume, som præger den her film, og som den her film er fat i som emne. Og Det synes jeg er virkelig interessant at se. En virkelig interessant ting at komme ind i den her film. Der kunne være blevet sådan lidt mere simpelt poppet historie, men der er altså interessant materiale i. Men selvom der er mange interessante perspektiver i Alice og i historien her i filmen, så er det altså en meget simpel og lille film. Der er ikke meget historie, om jeg så må sige, i den her film, når det kommer til stykket. Og det er også derfor, det er svært at snakke om den her film, uden at nærmest snakke om hele plottet, fordi det er så simpelt, når det kommer til stykket. Gennem tiden, så er der jo mange kortfilm og studenterfilm og sådan noget, der er blevet udbygget til sådan en fuldblod spillefilm. Altså tag sådan noget som THX 1138, det var en kortfilm oprindeligt af George Lucas. District 9 var en kortfilm. Frankenweenie var jo en kortfilm, der oprindeligt blev lavet af Tim Burton nærmest ene mand, og så blev det senere en stor stop-motion film og sådan noget. Altså, så det er sket mange gange, og nogle gange så føles Alice, den her, som er en 100-minutter spillefilm, men det føles nærmest som om, det er sådan en lille studenterprojekt, der kunne blive udbygget til en større, stor film. Altså, der er klart plads til en mere omfattende, en større historie i det her koncept. Men det har de jo så nok ikke haft råd til, og det, igen, det er en førstegangsinstruktør og sådan noget, og sort kvindelig førstegangsinstruktør. Det er nok begrænset, hvor stor budget hun har kunne kommandere til sin første film. Men alligevel så vil jeg også sige, at altså, Alice er faretroende tæt på at være for simpel i sin historie nogle steder. Den er simpelthen skåret for meget ind til benet, eller den er tæt på at være skåret for meget ind til benet nogle steder. Men altså, tag ikke fejl. Den her film kan noget. Den har noget interessant at byde på. Og bare den her tur, man sådan tager igennem filmens verden, hvor den starter som en gyser med sådan et besynderligt afbladet look, der sådan nærmest ser uvirkeligt ud. Og den her ubehagelige musik og mærkelige lyddesign, og det her Twilight Zone-agtige momenter i. Og det er så der, vi starter, og så går historien videre til den her, og bliver sådan nærmest sådan en aktivistfilm, inspireret af Pam Grier's 70'er-klassik. Og sådan noget. Altså det er en fed rejse, man skal ud på i den her film. Så og igen, Alice er ladet med interessant materiale, og ja, projektet føles en anelse for lille, og filmen er ikke uden sådan en fair mængde fejl og mangler undervejs, men i det store hele, så synes jeg, Altså, så betyder det ikke så meget på bundlinjen, når det sådan, når alt er sagt. Altså, alt er lige, så når alt kommer til alt, så er Alice en fokuseret og sympatisk film. Og den har en charmerende tilgang til sit emne, og de temaer, den vil have fat i.
Tag for eksempel scenen, hvor Alice hun beslutter sig for at konfrontere sin fortid, og det betyder så at vende tilbage til plantagen og ja, direkte konfrontere plantageejeren der. Man kunne sådan forestille sig, at i hvilken som helst anden film, der vil man få den klassiske replik, "We're gonna need bigger guns," eller sådan en eller anden variation af det. Well, i denne her film, der siger Alice noget andet i stedet for. Hun siger, "I'm gonna need some more books." For det er jo altså de våben, hun har brug for i den her kamp. Det er bøgerne, det er ikke the guns. Det synes jeg er en meget smuk pointe at slutte på. Alice er ude på VOD på blandt andet iTunes. Mon ikke, der kommer DVD og Blu-ray skiver senere på året. Det vil næsten tro, men der er ikke nogen dato på endnu. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnede. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.